Igen. Jeg har fået en hel masse ting. Fordi jeg miner ret meget. Så, og jeg er ikke... Jo, jeg har bukser. Men altså... Jeg har ikke lavet diamond gear, fordi jeg tænkte, I kan se det. Så det kan vi bare lige lave hurtigt. Nå, men altså... Lang tid siden, tror jeg. Jeg kan sgu ikke helt huske det. Lang tid siden jeg lavede noget. Siger mine venner. Eller nogle af mine venner. Men altså, jeg har ikke noget så langt. Jeg har bare minet ret meget. Jeg tænker i dag, vi skal få lavet os et hus. Og sådan noget. Men altså, det bliver lidt meget hyggeligt. Tænker jeg, som jeg altid siger. Vi kan lige ud og starte med at få noget træ. Så kan vi også lige lave en kiste, eller et par kister. Hvad er det, du lige laver? Men ja, jeg fandt også det der dernede. Sådan et der biome. Men altså, ja, så kan vi også få noget pink til næst. Men jeg tror også, vi skal lave os måske en grisefarm eller sådan noget. For jeg har næsten intet mad. Men jeg har også noget, der hedder Keep Inventory på, så altså, fordi jeg er ikke den bedste. Nu. Vi kan måske lave noget brød. Sådan noget, ja. Jo, ja, det gør vi. Så. 5. Det burde være nok. Det er faktisk nok bare med igen. Og jeg fandt også lige nogle emeralds. Nå, men vi kan også lige få taget det her. Nogle penge. Nej, vi kan også lige lave en hoe. Sådan der. Så. Vi skal også have en bucket. Fordi det er også rimelig vigtigt. Og så... så kan vi lave farmen. Lav den her. Ja. Gør vi først lige skal have noget vand. Så kan vi lave den. Så skal jeg nok lave den. Vi kunne også tage nogle ting dernede fra. Hvis de måske har gulerødder. Har det? Ja, det har de. Det er godt nok lige fedt. Sådan der. Nå.
være, at vi lige skal tage nogle af de her. Det er i hvert fald med i noget tid. Så tager vi noget sugarcane. Tak for dem. Tak for den. Så. Nu. Jeg tror lige, der var TNT. Der kunne jeg også godt lide at bruge oppe hos mig. Hvor var det, vi skulle sætte? Var det på den her? Ja, det var her. Så skal vi sådan der, og sådan der, og sådan der. Det var bare... Så skal det også lige blive lidt detaljeret. Sådan. Så kan vi også lige få det achievement. Og så... Så. Sådan. Nå. Vi kan lige lave noget brød med det her. Og så skal vi have lavet lidt på huset, tænker jeg. Lige for det her af. Vi ses bare, når jeg er færdig. Så er jeg vist færdig. Og det tog faktisk ikke så lang tid. Nå. Lad os prøve at gå ud og få noget træ. Og så lad os begynde at starte vores hus. Det tænker jeg bliver meget fedt. Galt, det der biome er alligevel stort. Når man alligevel tænker over det. Det kan være, at vi lige skal sove. Det er smart godt.
Ja, tror ikke, vi kan nå så meget mere. Jeg tror bare, jeg vil sige tak fordi I så med. Håber I vil smide et like og subscribe. Og vi ses i næste video. Hej hej.